Hey, det her det bliver lige en afrundende video omkring, hvordan det er, man handler på Alibaba. Tidligere har jeg lavet en video om, hvordan man finder fede produkter, og hvilke ting man skal være opmærksom på, når det er, man handler, så man ikke bliver snydt. Og det her det bliver omkring, hvordan man henter tingene hjem, og hvilke muligheder man har, og hvilke fordele og ulemper, der er forbundet med de her muligheder. Og det, som vi gør, det er lige at tage fat i et produkt, eller to forskellige produkteksempler, som håndteres på to forskellige måder. Og hvis vi vil prøve at hente sådan en Bluetooth speaker et sted i Kina, så lad os prøve at se, hvordan vi gør det. Og det, som man skal spørge sig selv om, det er, vil jeg selv håndtere det her, og prøve at finde den bedste pris, eller vil jeg lade fabrikken håndtere leveringen, og så måske skulle æde den ekstra pris, som det nu der vil være forbundet med det. Det, som jeg har gjort, det er at sige til mig selv, jeg er ikke shippinguddannet på nogen måde. Jeg har en god og grundlæggende forståelse for, hvordan tingene hænger sammen. Men jeg orker heller ikke at bruge en masse tid og energi på at bekymre mig om tingene kommer afsted på den rigtige måde, og alle de her ting og sager. Og slet ikke i en startup, når man handler med den mængde, som jeg gør. Altså jeg fylder for eksempel ikke en container på nuværende tidspunkt, så det er ikke oplagt for mig at sende det med skib. Men på sådan et produkt her, der møder man højst sandsynligt nogle forskellige termer. Lad os prøve at se, hvis vi bare tager den her. Jamen så kan man se her, hvilken port er det? Jamen det er Shenzhen og Hongkong. Og det betyder, at den her pris, du får her, det er det, der hedder X-Works. Og det, som de termer, man højst sandsynligt støder på, det vil være X-Works, som er den ultimative billigste pris. Og det betyder, at man selv skal stå for hele håndteringen. Og så er der cost, eller CIF, Cost Insurance Freight, og FOB, FOB Free on Board. Havde der nu for eksempel stået FOB Copenhagen her, jamen så er det med så bærer sælger risikoen og fragten frem til København for eksempel, så skal man selv hente den videre derfra. Men det som der højst sandsynligt vil være bedst her, og fordi at det er et lille produkt, jamen så fylder man heller ikke en container lige sådan med sådan en lille Bluetooth speaker her. Så det som jeg vil gøre her, det er bare at sige til den agent, når det er man kontakter dem, så bliver man koblet på en agent, det er ikke alle shipping-termer og alle muligheder, der står herude, så det er altid lige godt at høre, hvordan, og selvfølgelig lige læse det hele igennem her, se hvad kører de som regel med, men jeg vil udnytte det, at de som fabrik har langt større discount rates hos fragtfirmaerne, og kan højst sandsynligt sende det her produkt langt billigere, end jeg selv vil kunne gå ud og finde det. På den måde, så eliminerer man alle de her steps, hvor tingene kan gå galt. Du får højst sandsynligt en billigere pris per unit, når de håndterer det, fordi at du får det med luftfragt, og de har langt bedre, de kan finde nogle langt bedre priser, end man selv kan gøre, og så er man fri for at bekymre sig om det. Og det som jeg vil gøre, det sige, jeg vil bare gerne have pris per unit leveret med UPS eller FedEx, og den skal være leveret til min dør. Hvad skal det koste mig? Og så quoter de der den pris, og så har man ligesom det arbejde med, og det er super simpelt. Du har en leveringstid på højst sandsynligt noget, der ligner 14 dage så, eller en 10 dage, når det kommer. Grunden til, at det her det ikke er et godt produkt at ship med, eller sende det med skib, det er, når du ikke kan fylde en container, jamen så ved du ikke, hvordan dine pakker de ligger inde i containeren. Og det kan godt være, at den først skal til Dubai, eller til Hamburg, eller hvordan der var ledes, og du ved ikke, hvor mange gange containeren den bliver åbnet på ruten. For uden det, så har du en super lang leveringstid. Og når det er, at containeren bliver åbnet flere gange, og du har med et elektronisk produkt at gøre, jamen så
så løber du en større risiko for, at dit produkt det når frem, når det er nået frem til dig, jamen der er større risiko for, at det bliver beskadiget. Så det man kan gøre, det er UPS, FedEx, door-to-door delivery, hvad skal det koste? Så tænker man, så får man oftest en pris, der er billigere end det, man selv kan finde frem til. Man slipper for bekymring, og der er hurtig leveringstid. Støder man på noget, som man ikke, nogle termer, som man ikke kender eller ikke ved, jamen så kan man hoppe ind på Incoterms, og så så står de alle sammen her. Og der kan man også se, hvilke hvornår risikoovergangen er, og hvem der bærer ansvar for de forskellige ting og sager. Hvis man for eksempel går ind og ser på et fuldstændig anderledes produkt, et produkt, som jeg tidligere har handlet med også, udendørsmøbler, jamen så der har du med et produkt at gøre, som er uhandigt. Du har med et produkt at gøre, som der fylder mere, der er tungere og alle de her ting og sager. Der vil du lettere kunne fylde en container, og det vil være billigere at sende det med skib. Simpelthen på grund af størrelsen og vægten. Der vil være langt dyrere, og det vil være langt dyrere at sende det med fly på sådan et produkt her for eksempel. Og lad os prøve at se, hvad de kører med her. Så der er for eksempel en... nej, den kan vi ikke bruge. Men de kører så med en FOB price her. Det er så ikke specielt specificeret, hvor det er på lige en anden. Sådan der. Og der kan man se FOB price. Jamen, grunden til, at prisen den varierer så meget, det er simpelthen alt efter, hvor den skal sendes hen. Så den pris, de vil kunne lave, FOB Jensen, det vil sige, ja, det der produkten ligger, det der fabrikken ligger, så de håndterer omkostninger fra fabrikken hen til havnen. Og så skal du tage den videre derfra, hvis det er, du vælger at få den her pris. Men du kan også spørge dem om, jeg vil gerne have FOB Copenhagen, eller FOB Hamburg, hvis det er det, man vil. Og der vil prisen selvfølgelig være dyre, men spørgsmålet er, hvad vil du, kan du så selv håndtere, og hente dem i havnen, når det er, du kommer dertil. Så der skal man stille sig selv et spørgsmål, vil man lade dem håndtere det, eller vil man selv se, om man kan finde den bedste pris. Sidder man og arbejder med det her til daglig, jamen, så er det klart, så har man et netværk inden for det her. Det har jeg ikke på nuværende tidspunkt, så derfor vælger jeg bare udelukkende at køre med UPS eller FedEx, fordi det sparer mig en helvedes masse bekymringer, og jeg får det højst sandsynligt også til en billigere pris med en hurtig leveringstid. Så det er solklart,